Hey, du, ja dig, lige der bag skærmen. Vi er nødt til at have en snak. Vi skal snakke om dem her. Det er opioider. Lige her, det er tramadol. De er også på Bornholm. De er farlige. De er faktisk Danmarks farligste stof. Opioider. Det skal vi have en snak om. På onsdag 18.30 ude på campus arrangerer Lejrens Rønne sammen med mig fra Antidote Bornholm et debatoplæg omkring opioider og unge. Christina Ekman, mangeårig misbrugskonsulent, kommer og taler og holder et rigtig, rigtig godt oplæg omkring det her. Jeg kommer med den lokale vinkel, for vi er nødt til sammen at tage en debat omkring det her. Vi er nødt til at tale sammen. Vi skal ikke have amerikanske tilstande eller københavnske for den sags skyld. Vi skal holde os for gode og for uden om alt det der og begynde at tale sammen, så vi kan støtte og guide vores unge mennesker. Min lille kæphest, den kommer jeg nok også til at sige på onsdag. Vi kan ikke bare sige, hold nu op med det der. Nej, vi skal turde kigge ind af, vi skal finde roden til det her. For stofbrug er og bliver et symptom på noget helt andet. Og det er det, vi skal turde tale om og handle på. Vi ses på onsdag 18.30 ude på Campus Bornholm.